Buddhistisk praksis. Buddhisme kan praksiseres på mange måder. I denne video vil vi komme ind på blandt andet buddhistiske ritualer, helligsteder og helligdage. Et af de mest kendte buddhistiske ritualer er meditation. Meditation findes i mange forskellige former. Hele formålet med meditation er nemlig at opnå nirvana. Ritualet udføres ofte siddende, hvor det vigtigste fokuspunkt er henvist til vejrtrækningen, som derudover skal involvere hele kroppen, mens ritualet udføres. Samatha og Vijnana er de to praksiser, som den buddhistiske meditation er opdelt i. Gennem Samatha-meditationen er det buddhistens mål at opnå fuld opmærksomhed, også kendt som mindfulness. Buddhisten opnår derimod gennem Vijnana-meditationen det at få indsigt, som igen er arbejdsproces med udgangspunkt i at opnå nirvana. Når man mediterer, er det vigtigt at opretholde fokus, hvilket koncentrationen er hovedsagelig for. Man kan altså koncentrere sin meditation for eksempel på Buddha, en særlig religiøs sætning eller en religiøs genstand. Som mediterende forsøger man hele tiden at overskride den dualisme, som opdeler samsara-verdenen i subjekter og objekter, nemlig forskellen mellem du og jeg. Denne opnåede ikke-dualisme er ifølge buddhisten den egentlig ingenting begrebsløse virkelighed nirvana. Alt i alt opnår man gennem meditation at lære sit sind at kende ved at have fuld kontrol over både sind og krop. Meditation hjælper den praktiske buddhist til at opnå befrielse og erkendelse af sindets natur. Kun en lille del af verdens buddhister mediterer for at opnå nirvana. De fleste udfører blot fortjensgivende vedligeholdelsesritualer for at forbedre karmaen og opnå en lidt bedre genfødsel. De mest almindelige buddhistiske ritualer er bøn og offer. De går ind under ordet puja, som betyder at ære eller tilbede. Det vigtigste ritual for en buddhist er at tage tilflugten til de tre juveler, som er Buddha og Dharma, som er den buddhistiske lærer, og Sangha, som er det buddhistiske samfund. Man kan også fremsige bønner med private ønsker, men ofte er bønnerne helligtekster fra bønnebøger. Man kan også recitere mantraer, som er korte hellige sætninger, der tænkes at indeholde ekstraordinære kræfter. En bøn er som regel altid ledsaget af et offer. Bøn og offer kan forstås som et socialt udviklingsforhold mellem den, der beder og den, der bedes til. Man giver noget for at få noget igen. Begrebet dana er centralt i buddhismen. Dana betyder gavegivning. At give noget af sin ejendom til andre er vigtigt for buddhister, fordi det viser, at ens jeg ikke er vigtigt, og at jeget ikke har særlig tilknytning til materielle ting. Offringer vil være ting, der skal glæde sanserne. Det kan være mad, ofte frugt, bade og drikkevand, mælk, te, røgelse, blomster, lys eller penge til templet. En vigtig dana gavegivning for lære buddhister, som er de almindelige praktiserende buddhister, er at give munkene, som jo ikke må eje noget, mad og andre fornødenhed. Templerne er de vigtigste helligsteder i buddhisternes religiøse liv, og man forbinder templerne med god karma. I templernes bedehal kan man møde de mytiske forbilleder, her i Buddha og Bodhisattva. Her beder og offer man til de mytiske forbilleder, og man kan på lige fod udføre ritualer, som præster og munkene gør. Templet er oftest afgørende porte, der er med til at skille templets hellige verden fra den verden, som vi kender. Det buddhistiske tempel er opbygget sådan, at templet skal vise den ideelle, harmoniske verden, som siges at være Buddha-land. Da buddhister er meget overtroiske, har man valgt i et tempel i Sydkorea at have to mytiske tempelvagter, som skal sørge for at holde ånder og tyve væk. Disse tempelvagter er kendt i hele Asien under navnet Dvarapala, som oftest er portrætteret som kriger eller en frygtelig kæmpe, der er bevæbnet med et våben. En af tempelvagterne har åben mund, som siger lyden A, og den anden tempelvagt har lukket mund og siger lyden UM. Lyden af UM er en hellig lyd, der siges at være lyden af universet i harmoni. Kailasbjerget er det hellige sted for buddhismen, som ligger i Himalaya-bjergkæden i det vestlige Tibet. Kailasbjerget ses i buddhismen som inkarnationen, som betyder en guddomstilsynkomst af det mystiske Merubjerg, verdenscentrum, hvilket som Axis Mundi forbinder jord og himmel. Kailasbjerget er forbundet med flere bodhisattvaer, eksempel skal det være et bosted for Chakrasavara bodhisattvaen. Kailasbjerget må ifølge den buddhistiske tro ikke bestiges, så derfor har man valgt at lave en 52 km lang sti rundt om bjerget. Når buddhismen går 52 km rundt om bjerget,
har de fået renset deres dårlige klima, deres dårlige karma ud af sjælen. De buddhistiske pilgrimsrejsende rejser rundt om bjerget og besøger lokale hellige steder, som har en forbindelse til den historiske Buddha Siddhartha Gautamas. Og her i videoen lige nu ses det, hvordan Rasmussen laver glidefald. Ligesom alle andre religioner har buddhismen også en række overgangsritualer. En af de vigtige overgangsritualer er indvielsesritualer til buddhismen og ordinationen til munkevæsenet. For at blive buddhist skal man tage tilflugten til de tre juveler, som er Buddha, Dharma og Sangha. Man skal også gennemgå indvielsesritualer under ledelse af en religiøs specialist. Her vil den religiøse specialist klippe en tørt hår af den person, som skal indvies, også kaldet intianen. Intianen får jo klippet en tørt af, da det symboliserer, at man aflægger sit ego og herved går i Buddhas fodspor. Mange buddhistiske retninger sender unge drenge i kloster, hvor de tilbeder alt fra et par uger op til flere måneders varighed. Herefter vender de tilbage til deres hverdagsdag liv igen. Meningen med at sende drengene i kloster er, at det giver et godt indblik i buddhismen, og det giver også en god fortjeneste til dem og deres familier. Herved har vi altså valgt teksten, da barnet blev til munk, og teksten handler om 8-årige barn, som bor ved sin bedstefar, da hans mor arbejder i Bangkok. Barnet bliver en munk ved, at han kommer i kloster, hvor han får at vide, at han skal følge de 10 regler for munke. Tilværelsen i klosteret er en kæmpe oplevelse for barn, og han får blod på tanden for at blive en munk. Det interesserer ham meget, og da han kommer hjem fra klosteret, får han besøg hans mor. Det er altså barns fortjeneste for at have været i kloster. I teksten der nævnes der lotusblomsten, og lotusblomsten er en af de buddhismens vigtigste symboler, da det er helligt og er også et symbol for sindens renhed. Lotusblomsten fremtræder altså, når man skal gennemgå en udvikling i buddhismen. Barn skal også være iført i hvid, hvilket også er et symbol på ren og uskyld. Drengene får også barberet deres hår af, hvilket er her, hvor man aflægger sit ego og går i Buddhas fodspor. Ved afskedsceremonien skal de unge munke bukke sig foran Buddha. Det gør de, da de viser deres religiøse tilgang til Buddha. En anden overgangsritual, der er i buddhisme, er begravelsesritualerne. Dog varierer ritualet i de forskellige buddhistiske traditioner. Begravelsesritualet er meget vigtigt for buddhisterne, da personen, der dør, og de næste op til 49 dage efter døden, er der, hvor man kan gøre mest for at påvirke den bevidsthed af den opsparede karma, der bliver frigjort fra den dødes krop. Fra det øjeblik, hvor døden er ved at sætte ind, vil religiøse specialister guide den afdødes bevidsthed helt ud af samsara, eller bare opnå den bedste genfødelse som muligt i samsara. For nogle liv bliver de smidt i floden, brændt eller givet til gribene, som kaldes for begravelses, himmelbegravelser. Buddhismen har en hel del helligdage og højtider. Der er lokale højtider, der fejrer begivenheder, der er særligt for mindre lokale buddhistiske samfund, og så er der højtider, der er fælles for alle de buddhistiske retninger. Den vigtigste fælles helligdag for alle buddhister er Vesak. På Vesak-dagen fejrer man Buddhas fødsel, oplysning og død. Placeringen af Vesak varierer fra år til år, fordi de forskellige buddhistiske traditioner har forskellige månekalenderer. Vesak falder dog som regel på en fuldmånedag i april eller maj. Vesak kan vare flere dage og er en mulighed for lærerbuddhister for at få tanket op på deres religiøsitet og karmakonto. For eksempel ved at følge ritualerne eller ved at fortælle andre i lokalområdet om buddhismen. I Vesak-perioden er gader og hjem pyntet i flotte farver.